Godnat. Ikke nu, Jørgen. Børnene. Vær nu lidt glad. Du, hvad med at gøre noget ved den bryllupsrejse, vi aldrig kom på? Det har vi ikke råd til. Vi tager bare et lån i huset, og whoops, så er vi på Bahamas. Og der sover de ikke i pyjamas. Ikke nu, Jørgen. Børnene. I kunne også bruge lånet til et par ekstra værelser. Få et godt råd om tillægslån. Ring til BRF Kredits kundecenter på 70 10 21 00 eller tal med den lokale EDC-mailer.